set over det seneste år. Hun er ikke med i dag, og det er jo også en plads, som Kyl kan gå ind og vise, jamen hvis Nærle ikke er med, jamen, så byder jeg mig til, og det kan også godt være, at de to kan spille sammen. Så jo, det gælder, om man får chancen at vise, hvor dygtig man er. Og så satser vi på, at vi lige får den der sidste perfekte aflevering fra Kyl eller en anden dansker her i anden halvleg, så vi også lige kan få en dansk scoring. Altså, vi må også konstatere, at selvom Danmark nok var bedst sådan gennemgående i første halvleg, så var det altså nordmændene, der skabte den største chance. Ja, det gjorde det lige til slut fra Tisgaard, som vi også fik nævnt, som ikke har haft særlig meget at lave lige pludselig. Og det er jo også en kvalitet som målmand, det der med, at du ikke har noget at lave en hel kamp, og lige pludselig, jamen, så skal du stå for en afgørende redning. Og sådan kan det sagtens blive for det danske landshold, hvis vi er så dygtige til at forsvare, som vi har været indtil videre. Ja, umiddelbart. Det er ikke tegn på, at der har været ind- eller udskiftning her i pausen. Nu vil vi lige prøve at holde øje med. Det kan være, du spotter noget, Bischoff. Ja, jeg kan ikke se noget af det her. Der kommer noget hernede, trods alt. Jo. Og det er så spørgsmålet, om ikke det er nordmændene, der skifter, eller om det er Danmark. Ja, det er nok Danmark så, at vi får Anna Walter ind. Det tror jeg sådan set, det er, i stedet for Frederikke Thøgersen. En af de også, kan vi sige, nye spillere på det danske landshold går ind på kanten der, altså Nordsjælland-spilleren, der fik debut op i Tampere i Finland. Ja, det er interessant. Anna Walter, som er så dygtig frem af banen. Nu skal hun vise nogle andre kvaliteter i dag, tænker jeg. Hun er også blevet skiftet ind på højre side de andre gange. Hun er blevet skiftet ind mod Finland. Og hun er bedst til venstre. Hun er bedst, når hun kan få sat sine offensive driblinger i scene. Men i dag så kommer hun til at lave rigtig meget forsvarsarbejde over for Gaupset. Ja, hvis hun ender med at ryge over i den højre side, kunne det ikke godt ligne, at de har smidt Janni Thomsen derned måske, eller hvad? Så det er i hvert fald, det ser ud til, at Walter har lagt sig over i venstre side. Jo, det er rigtigt. Det har du fuldstændig ret i. Men det vidner også om, at det er nærmest en flok schweizerknive, der render rundt. Altså, der er mange muligheder med de her spillere. Altså, Janni Thomsen, som både kan ligge langt fremme på banen egentlig, men også kan trække ned som højre bak. Ja, det giver også god mening. Jeg tænkte lidt, om hun skulle testes af i forhold til Anna Walter, når hun så er blevet sat ind på højre side et par gange. Om hvor god er hun defensivt, hvis vi endelig skal bruge hende. Men det giver også bedre mening at bringe hende længere frem på banen i en position, hvor hun er allerbedst. Eller er det også mig, der tager fejl? Jeg tror simpelthen, det er Færge, de har smidt over i højre side, måske endda. Lad os se, hvad det har gjort ved formationen. Der kan jo også rokeres. Walter, der får instruktioner. Kyl, der er ikke lykkes her. Får fat i den igen. Ja, Walter ligger til venstre. Ja, så ligner det altså, at de har rykket med Færge over, som vel sagtens højre bak. Ja. Og så kan man sige, så har Janni Thomsen jo så evnerne til at falde ned og bakke op. Ja, det ligner lidt, at vi har skiftet formation. Jeg måske spiller med en firebakkæde her. Ja, Sara Holmgaard, som ligger som venstre bak. Og det er jo også noget at få testet en anden formation. Ikke nok med, at man tester nogle andre spillere, men også at få testet en anden formation. Tuva Hansen er også kommet ind. Kan jeg se fra Norge.
Stine Sandbæk, synes jeg også er kommet på banen. Ja, hun ligger derinde i midterforsvaret. Der er et forsøg fra distancen. Ja, vi fik kun lov til at se en enkelt af de egentlige indskiftninger. Men der sket lidt. Ja, den er god nok. Og den er altså ud med Simone Bøje. Glimmerne her. Vangsgaard. Skal den sendes videre til Janni Thomsen. Og bakker på. Ja. Og så mulighed for et indlæg. Så Holmgaard. Anna Walter. En god ting. Dansk hjørnespark. Ja, det er hendes yndlingsfinte. At træde over med det ene ben, og så gå venstre om og forsøge at lave et indlæg. Anna Walter. Ja, det giver noget til det danske land, så er det lige pludselig at have en spiller, som faktisk kan udfordre så godt på kanten som hende. Og også interessant, synes jeg, det her med, at vi skifter formation, ikke? At der tiden på træningsbanen har været brugt til at finde alternativer i nogle af de kampe, hvor udgangsformationen måske ikke virker, jamen så skal vi kunne gøre noget andet, og det er blandt andet at skifte formation. Ja, og så skal der også komme en afslutning. Det kommer også der. Den er lige ved at snige sig ind. Forsøget fra Amalie Vangsgaard. Den henter under ude. Anna Walter. Olivia Holt selvfølgelig. Ja, udmærket. Det stor mulighed til Vangsgaard. Meget, meget tæt på. Lad os da bare se den en gang til. Og hvem er det, der ender med at stå i vejen derinde på mållinjen? Den der, den bliver simpelthen sendt væk. Derinde fra Guro Bergsvand. Fine norske kombinationer. Godt kommet tilbage af Holmgaard. Ja, for lige pludselig så er der huller. Og en lidt bedre førstberøring fra hende her. Det er sjældent, man siger det. Graham Hansen, jamen så har hun været fuldstændig fri. Det er en dansk bold. Hun får trods alt ikke lov til at tage den op ved midterlinjen, selvom det havde været foretræk. Det gør Danmark så alligevel. Klogt.
Det er meget godt løst. Ja, usædvanligt stærkt forsvarsspil. Ingrid Engen. Man kan godt se, hun har spillet i Barcelona, ikke? Og hun er god på bolden. Ja, det er rigtigt. Ja. Så er der plads her. Stine Sandbæk står i vejen. Altså alene mål på de første 10 minutter af anden halvleg, synes jeg ikke, vi virker helt så solide, Nej. som vi gjorde i første halvleg. Og tilladt en halv chance til Graham Hansen, og også et skud fra kanten af feltet. Det gjorde vi ikke i første halvleg. Også en ny mulighed ind, og det er godt forsvarsspil. Og de er lige ved at komme igennem igen. Ballesager, der står i vejen. Vi må så også sige, at det er et helt andet norsk pres, Danmark bliver mødt af. Ja, du har nemlig ret. De er langt mere aggressive i deres presspil. Det er stærkt af Ballesager. Den kunne godt have været farlig. Ja, Berisa, der forsøgte sig før altså. En ny mulighed. Og nok en gang en dansker i vejen. De har svært ved at håndtere det her Danmark lige nu. Ja, vi har store problemer. Vi kan slet ikke komme ud af eget felt. Og meget interessant, når der bliver råbt ud fra bænken. Tight bagkæde, det vil sige, at man gerne vil have den tættere sammen, bagkæden, så der ikke kan blive spillet ind imellem hele tiden. Det er jo selvfølgelig også situationen, hvis man forsvarer med 5 på linje eller 4 på linje. Nede bag, men der er mere plads, hvis du har en 4-bakkæde. Så skal der fordeles her. Ja. Masser af plads herover til Janni Thomsen. 1 mod 1. Kom bare Janni Thomsen. Får skovlet den over her. Nu skal de blive deroppe. Ja, så det ikke bare bliver presset ned igen. Ja, som de kan se, om de kan få spillet til at foregå på Norges banehalvdel. Glimrende. Emma Fave. Amalie Vangsgaard. Og her er måske næsten en løs mulighed. Så er der plads til nordmændene. Men igen, Fave, der kommer ind. Det er et noget andet kampbillede, vi ser. Ja. Først og fremmest er det bare nemmere ved at spille sig igennem vores pres. Og nemmere ved at spille os ind imellem de danske spillere, i stedet for at spille på ydersiden, som vi så hele første halvleg, hvor nordmændene spillede fra side til side. Men aldrig nogensinde fik lov til at spille herinde centralt.
fortæller nok også en historie om, at Gemma Granger ikke har været tilfreds med det, hun har set fra sit landshold i første halvleg. Ja, med så mange gode spillere, jamen, så skal de også sætte sig scene tættere på modstanderens mål, og det bliver de. Jeg tror ikke, man fik sagt Frida Måne, men eneste gang i første halvleg i hvert fald ikke for noget positivt frem af banen, og det er en af deres absolut bedste offensive spillere. Hun har allerede været mere på bolden her i anden halvleg, end hun var i hele første halvleg. Det er jo ikke gode tegn for Danmark. Nej, og plads her til nordmændene. Emma Fao. Ja, det er godt dækket. Men vi står bare og parerer. Vi ser så også et norsk landshold med Ingrid Engen og Guro Bergsvand, de 2 midterforsvar, der er helt fremme midt på Danmarks banehalvdel og spiller bolden rundt. Ja. Og så dobbelt op på indskiftninger. Tak for dag altså til Caroline Graham Hansen, der går fra banen. Ja, med anfører bindet. Og så også slut for Vilde Bøge Risa. Emma Stølling Godø ind altså. Juventus-spiller til daglig sammen med Amalie Vangsgaard altså. Og så Justine Kierland også ind, så vi så midtbanespilleren fra Wolfsburg. Ja, det er 2 dygtige centrale midtbanespillere, der er kommet ind der. Justine Kierland, som spiller rimeligt fast for Wolfsburg i den tyske Bundesliga, og selvfølgelig også i Champions League. Og Emma Godø, som gør det samme for Juventus. Det viser også lidt om deres bredde, at de bare kan skifte spillere som dem ind. Og som Kierland måske under normale omstændigheder vil starte ind. Ja, det er et dårligt indkast. Ja, Kierland startede i hvert fald mod Brasilien forleden dag, altså i fredags, hvor Emma Stålen Godø kom ind og scorede på straffespark i 3-1-sejren. Ja, så er spørgsmålet, hvordan de blander kortene nu. Nordmændene, om de kan få iscenesat Frida Måne, som vi så lidt mere. Her får han lov til at presse. Og presser altså også Danmark til at give et indkast. Danskerne der også efterhånden gør klar til et par indskiftninger mere. Ja, var det Caroline Møller, der... Og Mille Geil. Mille Geil, ja. Jeg tror, du står her, ja. Det er jo så altså de første minutter til Caroline Møller siden december sidste år. For det danske landshold. Ja, hun fungerer bedst på sådan en 10'er-position. Så det kunne være Olivia Holt, som ligger i den position nu her, som måske må jeg banen. Vi bliver klogere nu. Så Karen Holmgaard måske, som ikke har spillet så meget og ikke har så mange minutter i benene, kunne måske også være en mulighed. Kigger i hvert fald ud. Det ligner umiddelbart, at du burde være ekspert. Lad os se, om ikke det bliver... Ja, medmindre de ændrer en masse på formationen, og jeg ved ikke, det tror jeg ikke, de gør igen. Nej, jeg tror, du har ret. De skal bare lige blive enige her. Caroline Møller altså. Nej. Janni Thomsen. Og så, ganske rigtigt, Karen Holmgaard, der også går ud. Ja, Mille Geil går bare ind på den centrale midtbane. Og så kan det godt være, at Olivia Holt bliver skubbet på kanten. Lad os se, hvad de gør.
Men altså, Caroline Møller er også en spiller, der jo har indset, at Real Madrid ikke var det rigtige for hende. Efter 4 år i den spanske hovedstad, så har hun altså taget til Portugal og Benfica nu, for at få noget mere spilletid. Ja. Ja, hun går bare ind som den her højre 10'er, hvis man kan kalde det, hvor Janni Thomsen lå. Så hende og Olivia Holt ligger som de 2 10'er bag Vangsgaard. Ja, du har ret. Hun får en masse spilletid i den portugisiske liga, som jo er et skridt ned i forhold til Real Madrid. Ja, men hvis hun kan få gang i målscoringen, som hun har haft tidligere i karrieren, også da hun var i Italien, så er det godt for det danske landshold. Mille Geil, der ikke kan finde en holdkammerat. Ja, det ligner Olivia Holt, der er blevet flyttet over til venstre nu her. Og han har Walter til højre. Caroline Møller som 10'er. Så de får byttet lidt rundt på positionerne i dag. Ja, vi må også antage, at de kampe, der venter til foråret, at det bliver forskellige kampbilleder, vi kommer til at se der. Ja. Ja, så skal man have trænet forskellige scenarier. Lige præcis. Og set spillere i forskellige og på forskellige positioner. Det, man kan sige om det danske landshold, det er, at vi ikke rigtig har fået spillet i gang i anden halvleg. Om det så er, fordi vi har skiftet formation, eller det er fordi, at nordmænd er kommet længere frem på banen, eller vi har byttet for mange spillere, det ved jeg ikke. Men hvor vi var det bedste hold i første halvleg, der har nordmændene været det bedste hold i anden halvleg. Ja, nordmændene, der jo stadigvæk har et våben, siddende derude. Med nummer 14 på ryggen. Ja. Er der Hækkerberg. Spørgsmålet om hun bliver siddende. Det er selvfølgelig en mulighed. Gode ting her. Og nordmændene, men også rigtig fint fuldt til dørs i første instans. I hvert fald er så en løs mulighed. 2 løse muligheder. Nordmændene, der ikke kan få skovlet bolden ind. Ja, det er helt vildt. Er det Holmgaard, som ligger i 2 omgange og får blokeret skuddet. Vi er på hælen og har været det her i anden halvleg. Og alt det der med, at vi er svære at skabe chancer imod, det er gået fløjten. Fantastisk godt drev, hun har med bolden. Emma Godø. Ja, rigtig, rigtig gode ting her fra nordmændene. Der, så blokerer den liggende bagefter. Kieland, der ikke kan skovle den ind. Ja, eller Månum. Ja, det er jo næsten utroligt. Ja. Lige over midtvejs i den her anden halvleg. Og vi må også antage, at det er en dansk landstræner, der savner de offensive muligheder. Her er måske noget mulighed for et straffespark. Ja. Det tager vi da også med. Det er Olivia Holt, der bliver nedlagt. Og et straffespark til Danmark. Ja, det forstår de ikke noget af. Nej, lad os se. Det virkede umiddelbart også lidt tyndt. Men lad os se.
Tuva Hansen. Ja, men det er jo sådan, at der ikke var. Nej. Så, Hun kommer fra Bayern München, hvor der var og det hele, og hun er vant til, at det kan blive tjekket igennem. Lad os se. Nej, der er ikke noget som helst. nej, det er der ikke. Ja. Okay. Det er lidt skub, men det er ikke nok, det der. Nej, det skal ikke give et straffespark. Det tager vi med. Det tager vi med. Det var på enden i anden halvleg. Og så får Amalie Vangsgaard altså muligheden for at score sit 12. landskampsmål. Og har ikke scoret siden mødet med Tyskland ved EM, altså i sommer. Men nu har hun muligheden for at bringe Danmark foran med 1-0 med 20 minutter igen. Amalie Vangsgaard direkte duel med Selma Panningstuen i det norske mål. Kom så Vangsgaard. Det er ikke godt sparket. Puh. Nej, det er alt for blødt. Det må vi sige. Godt kommet ud. Ja, det havde jo set godt ud, hvis hun var hoppet til den anden side. Så har det været stensikkert. Og på en eller anden måde, så er det jo også meget retfærdigt, for der var ikke nærheden af at være straffespark der. Ny mulighed. Den får hun altså hættet over derinde. Amalie Vangsgaard. Ja, hun slider lidt med at få scoret sin mål, ikke? Altså, hun spiller ganske fint og fylder rigtig meget og får trukket rundt på modstanderne og presser godt. Men det vil gøre rigtig meget for hendes selvtillid, hvis hun fik scoret nogle mål. Ja, der går sådan desværre lidt for konsekvent. 5 kampe mellem scoringerne. Hun scorede i Cardiff mod Wales i 2-1-sejren derovre i Nations League tilbage i april måned. Det var første mål i 5 landskampe. Så gik der yderligere 4 landskampe uden mål. Så kom der et mål. Så gik der yderligere 4 landskampe. Og nu sidder vi så og venter. Altså, hvor det danske landshold, hver gang der kom et indlæg i første halvleg, så var det dem, der kom først på den. Så det er nordmændene stort set hver gang, der er et indlæg, som kommer først på bolden. Ja, Tuva Hansen får ikke fat i den der, men nordmændene generobrer. Gaupset har vi ikke set så meget til her i anden halvleg. Nej. Går ud nu. Også selvom det var hende, der lavede indlægget til den her dobbeltchance, de havde før. Så var hun mere i øjenfaldene i første halvleg, hvor hun fik bolden flere gange og kunne drive bolden frem. Signe Gaupset. Og han har Jøssendal fra Hammarby kommer på banen. Og så samtidig altså også tak for det til Frida Modum og en med Karina Sævik. Karina Sævik, der spiller i Norge til daglig i Vålerenga, men altså tidligere har været i både Paris Saint-Germain og Wolfsburg. Oj. Det er et godt pres. Caroline Møller, hun har også set, hvad det kan føre til, hvis man har været lidt ude i kulden, og så kommer ind og gør det godt. Jamen, så kan man spille sig ind i startopstillingen på det danske landshold, som Katrine Kyhl har gjort. Så det gælder bare om at
brage igennem, når man får chancen. Første omgang skal nok for hende være at komme ind i truppen igen og være lidt ude i kulden. Og ikke altid bedste venner eller veninder med Lars Søndergaard. Og Jelert så også tit den anden vej. Oha, så er der muligheder til nordmændene igen. Ja, men selvfølgelig også en dansk landstræner, Jakob Mikkelsen, der venter på et andet offensivt S, der bliver klar oven på en skade. Signe Brun, som heller ikke er med til den her samling. Ja, Cornelia Kramer, som gjorde det så fint i den tyske liga i sidste sæson. Ja, og altså også fik landsholdsdebut. En rockhold efterårsaften på Blue Water Arena i Esbjerg med et mål mod Holland. Ja. Ja, så er der også en spiller som Bredegaard. Der er nok også nogen, der er klar. Vil være en del af landsholdet. Nå, vi roste Katrine Kyhl med rette i første halvleg. Vi må også sige, at hun har ikke lykkes med lige så meget i anden halvleg. Nej, det er rigtigt. Hun har ikke kommet helt så meget på bolden, og har måske heller ikke vundet helt så mange dueller. Måske har modstanderne også fundet ud af, at det er hende, som har været den bedste danske spiller i første halvleg, så hun er blevet lukket lidt mere ned. Men alligevel synes jeg, hun fylder fint. Det interview, vi fik i pausen, som er rigtig, rigtig fint, det viser jo også, hvordan man skal reagere, hvis man møder modgang. Enten kan man lægge sig hjem under dynen og håbe på, at tingene ændrer sig, eller så kan man gå ud og forsøge at vise, at træneren tager fejl. Og der må vi sige, at Katrine Kyhl, hun har gjort det sidste. Ja, det er stærkt. Det er rigtig stærkt. Man kan sige, hun har jo også oplevet modgang i Arsenal, som vi talte om i første halvleg, det her med så få minutter, og så tage den rigtige beslutning. Og man kan godt sige, at det lyder måske pænere at spille i Arsenal og få lov til at kæmpe med om Champions League-trofæet. Men det er nok sjovere at spille i AS Roma og rent faktisk få minutter på banen. Og det er jeg også overbevist om, at landstræneren tænker det samme. Nå. Tuva Hansen. Af nordmændene, der jo har skabt i hvert fald 2 rigtig, rigtig store muligheder i det her opgør. Danmark, der har brændt et straffespark. Nu får Norge måske en ny mulighed. Ja, Tuva Hansen spacerer igennem. De samler alt op, hver gang vi clearer bolden. Så er det ud til en med en hvid trøje på. Så står dommeren også i vejen. Det tager vi med. Mulighed for en dansk kontra. Skal bare køre videre. Amalie Vangsgaard for hjælp. Ja, den mangler også lige. Ja, den skal spilles i løbet i stedet for i rummet bag det norske forsvar. Ingrid Engen, som ikke er tilfreds med dommeren. Først giver hun et straffespark, som ikke er der, og bagefter så bremser hun et norsk angreb. Vi får den hjælp, vi skal bruge i dag, men vi tager ikke helt imod den. Det er ikke nok. Det bliver måske også for simpelt, det der for nordmændene. Godt forsvarsspil. Den får ryddet op dernede, Stine Sandbæk. Før
var det med hovedet, den her gang er det med fødderne. Han fylder en masse nede i midterforsvaret. Og så spilletid til Isabella Obeys. Der ser ud til at skal ind i stedet for anfører Ballisager. Du tør godt at gætte. Det så sådan ud på tavlen, men det kan også være, at det der gik galt, ikke? At det var det forkerte nummer. Ja, men det var da ret. Det ligger også lige til højre benet. Norsk hjørnespark. Og ja, det blev så sendt måske den lidt forkerte retning af Holgaard. Freja Thiesgaard, der ikke tager nogen chancer. Nej, det skal hun da heller ikke. Hun har været fejlfri i de kampe, hun har spillet for det danske landshold. Det eneste problem, tænker jeg, er, at hun kun spiller halvdelen af kampene i Fortuna Hjørring. Andrea Pardaluta, som også spiller. Og jeg tænker, med så få kampe, som de skal spille for Fortuna Hjørring her i foråret, så kan det jo ikke blive ved på den måde. Du kan ikke have en dansk landsholdskeeper, første keeper, som ikke spiller alle kampe. Nej, det kan godt blive et problem. Især når de ikke spiller i Europa. Fortuna Hjørring og heller ikke spiller i den danske pokalturnering. Her skal hun på arbejde igen. Det kommer hun egentlig også. Det giver et norsk hjørnespark. Der er 9 minutter tilbage af det her opgør. Det er lidt uortodoks det her, men det er jo vigtigt, at hun kommer ud i sit felt. Så det er jo også en af de grunde til, at hun har valgt, at hun fylder lidt mere i feltet. Nu skal de lige holde stand. Danmark her. Han har valgt at få hætte væk. Vangsgaard også med nede. Skal i hvert fald tilbage og hjælpe til i defensiven også i de her dødboldsituationer. Nu skal hun så også prøve at få taklet af, og det får hun egentlig gjort. Og så alligevel ikke, og kommer hun til skade der. Amalie Vangsgaard. Det ser sådan ud. Træder lidt forkert ned. Ja, jeg kunne ikke se, hvad der skete. Nej, men hun kommer altså til skade. Den danske angriber. Ja, det bliver måske lige lidt en akavet tackling. Desværre for Vangsgaard. Hun ser ikke ud til at have det super rart. Vi kan se den her. Ja. Ja, hun var lidt ned, og det er heldigvis, hvis man kan sige det sådan, ryggen hun tager sig til, og ikke knæene. Godt lige få et ordentligt stød op i ryggen der. Amalie Vangsgaard. Ja, for hun knaller også knæet ned i underlaget. Og lad os da håbe, der ikke er noget galt med dem. Ja, og så kan vi se om, eller så må vi se, om det ændrer på, hvorvidt der skal skiftes ind i forhold til Isabella Obeys. Det kan være, at vi skal have Cecilie Flø på banen. Også rent offensivt. Ja, det vil i hvert fald give udmærket mening i forhold til, at hun kan nogenlunde de samme ting som Vangsgaard. Og som spillertype er lidt den samme. Og tommel op. Hun er okay, heldigvis. Så kan man sidde og kigge på supertanker, eller hvad der er i baggrunden derovre. Altså, jeg synes, der sidder ikke særlig mange tilskuere her. Jeg kan sagtens forstå, at det danske landshold skal til Spanien og træne. Men jeg synes ikke, at man skal spille kampe dernede. Så kunne man træne en uge i Spanien, og så komme hjem og spille kampen i Danmark. Hvis man gerne vil skabe noget hype og noget opmærksomhed omkring dansk kvindefodbold, så skal man spille sin landskampe, hvor der er lidt flere tilskuere, end der er i dag, tænker jeg. Det er en god og valid pointe, tænker jeg. Men det lader til at være en tradition nu. Gjorde også det samme sidste år. Tog også en tur til Marbella og holdt til i en uges tid, inden man så sluttede landsholdsåret 24 af med et møde med Island.
Ja, jeg tænker da også, at nordmændene har det lidt på samme måde, ikke? At sidste landsholdspause, jamen, så tog de her til at spille mod Japan. Og de har også lidt problemer med at samle rigtig mange tilskuere til kvindelandsholdskampe, men det bliver i hvert fald ikke bedre, hvis man spiller sine landskampe i Sydeuropa i stedet for på de hjemlige baner. Nej, der er selvfølgelig, altså, det er muligt at opstøve en dansker i Sydspanien, men... Ja. Nå, men med 5 minutter igen må vi også konstatere, at det blev ikke det festfyrværkeri, som vi måske havde håbet på. Nej. Og hvad har vi lært? Vi har lært, at Danmark er meget fleksibel nu. De kan skifte formationer og farve på en masse spillere. Og så fik vi også lært, at hvis vi snakker om soliditet, jamen, så var første halvleg en rigtig, rigtig god halvleg. Undtagen lige præcis de sidste 30 sekunder, hvor vi indkasserer en chance, og anden halvleg har været dårligere. Måske danske muligheder. Mille Geil. Og Mafao får fat i den igen. Det er et indkast. Ja, det er godt det her. Olivia Holt. Og så bliver hun lagt ned. Skal jeg love for, får sig intet her. Til trods for, at det vil nærmest være mere et frispark end det andet. Det var et straffespark. Ja, ud med den, bliver det sagt. Hun ligger stadigvæk ned. Ja, hvor hun slår sig. Er det skulderen? Det kunne godt se sådan ud. Ja, et hårdt sammenstød. Det ligner umiddelbart også, at kampens dommer siger fordel. Eller peger på bolden. Det er jo så spørgsmålet. Ja, det ligner, hun er i smerter, desværre. Ja, heldigvis. Heller ikke noget galt med hende, Olivia Holt. Som har gang i en rigtig fin sæson, må vi sige. Spiller hver gang for Tottenham, som har en bedre sæson i den her sæson end i sidste. Jeg synes også, hun har været blandt de bedre danskere i dag. Det er også hende, der fremtvang straffesparket, som måske ikke var et straffespark, men som blev dømt. Ja, men desværre ikke omsat til en scoring. Og derfor sidder vi stadigvæk og kigger op på en måltavle, hvor der står 0 mod for Norge og 0 ud for Danmark. Tisgaard, der jo ellers også evner at sparke langt. Det bliver målspark dernede hos Freja Tisgaard. Og så får vi altså ikke lov til at se Ada Hækkerberg i dag. Nej. Men mindre de lige giver hende de sidste minutter af tillægstiden. Det tror jeg, hun vil være tilfreds med. Hun spiller også en masse for Lyon. Også selvom de skifter lidt rundt fra kamp til kamp. De spiller både i Champions League og i den franske liga. Men det kunne også være et statement. Lige smide hende ind og så lade hende afgøre tingene. Ja. Har en ny skade her. Og et gult kort. Det var lidt som om, at de bare... Det skulle lige i brug. Det gule kort. Nu skulle vi isolere dem med.
Og det, vi ikke helt har fået svar på, det er, hvordan vi skal skabe store chancer og score mål, når Peter Harder ikke er med. For det går godt, at vi brænder et straffespark, men det er et straffespark, som vi ikke skulle have haft. Og ellers har vi nærmest ikke skabt noget i den her fodboldkamp i dag. Så vi fik øget os, men vi fandt ikke løsningen. Og 4 minutter har vi tilbage af landsholdsåret 2025. Næste opgave for Danmark altså i begyndelsen af marts. En hjemmekamp mod Serbien. Og sidenhen en udebanekamp mod Italien. Det glæder vi os til. Her er muligheder for Flø måske. En 1 mod 1. Kan hun få den? Hun kan ikke komme ind og afslutte. Hun får så et hjørnespark. En god mulighed ellers. Godt opfanget af Cecilie Flø. Ja, hun er så pågående i alt, hvad hun foretager sig. Og lynhurtig, fysisk stærk. Og bare det lige hjørnesparks. Det synger fra landstræneren. Ja, det lød som om bolden skulle helt ind omkring keeperen. Og så tillader han sig at fortsætte med at kalde Stine Sandbæk for Stine Larsen. Lød det til? Ja, det tror jeg, de alle sammen gør. Ja, men det har hun jo også heddet. Hun har også været fuldblods angriber på det danske landshold. Gør hun sig altså nede i de bagerste geleder, men nu kan hun komme ind og presse ind omkring den norske keeper. Paddingstuen. Og det lykkes sådan set også. Det er jo egentlig helt perfekt det her. Så skal vi bare en afslutning. Det gør vi bare en gang til. Ja, det har vi taget med. Et mål efter en dødbold. Ja, vi kan se. Med anførbindet altså Stine Sandbæk. Ja, vi kan også prøve at ramme Isabella Obeis. Scorede jo sidste efterår mod Sydafrika på et hjørnespark. Det er bare lige en afslutning. De er da godt sparket. Ja, så altså Sara Holmgaard i sidste instans, der får afsluttet her. Så skal der forsvares. Ja, Karoline Møller først. Nu skal vi ikke give noget væk i sidste minut. Ja, base. Det er en fin aflevering ned bag det danske forsvar. Han får så ikke fat i den. Karina Sævik. Ja, så bliver der ikke taget nogen chancer. Alle bliver flyttet op. Det er ikke noget med at spille den ud nedefra og risikere noget. Bolden skal op på modstanderens banehalvdel, og så må de presse fremad der. Det tager man med, at man har et clean sheet. 0 mål indkasseret. Det er mod en ellers normalt potent norsk offensiv. Jeg skal sige, at vi fik jo heller ikke lov til at se Graham Hansen spille hele kampen i dag. Og ligeledes Gaupset over på den modsatte kant. Men her er altså slut. Det slutter med en 0-løsning i det sydlige Spanien. Danmark-Norge 0-0. Ja, største chance. Man siger jo, det er spillets største. Et straffespark, men ellers også 2 rigtig, rigtig store muligheder til Norge. Ja, altså på den konto står det måske nogenlunde lige. Og jeg vil også sige, at hvis vi kigger på sådan
hvem der var bedst i hver halvleg, jamen, så synes jeg, at det danske landshold var bedst i første halvleg. Det kan godt være, at nordmændene havde den største chance der. Og så var nordmændene bedst i anden halvleg, og det kan godt være, at det så var Danmark, der havde den største chance der med straffesparket. Så måske er det ikke meget fair, at han slutter uafgjort. Og danske spillere sådan måske sådan lidt til semi-tilfredse, ærgerlige måske over ikke at få en sejr her, men altså den her kamp her, hvor mange ting kan Danmark tage med herfra og så videre til når det virkelig gælder til foråret? Men resultatet er jo okay i forhold til, at Norge på papiret er et bedre landshold end det danske. Og så synes jeg ikke, at vi lærte så meget, som vi ikke rigtig vidste i forvejen. Altså, vi vidste godt, synes jeg, efter de første par kampe under Mikkelsen, at Danmark er rigtig gode til at forsvare. Og det synes jeg også, de var. Danmark i første halvleg, hvor vi spillede den formation, som